søgeordstæthed. Hvad betyder ordet søgeordstæthed? Søgeordstæthed, det kan godt være sådan lidt småkryptisk. Det handler om, det er, hvor mange gange et givet søgeord er blevet nævnt på en website, på en webshop. Nej, tager vi længere til. Søgeordstæthed. Søgeordstæthed er antallet. Det betyder, det er antallet gange en given frase eller et ord er blevet nævnt på en side, på din webshop eller på dit website. Søgeordstæthed, det er noget, man opererer med, når man snakker SEO-optimering. Det giver sig selv, når du sidder og kigger på videoen her. Det handler om SEO-optimering. Det, der er i det, det er, hvor mange gange kan man nævne, skal man nævne en given søgefrase, et givet ord på et site, for at få det til at ranke for det pågældende ord eller frase, altså sætning. Det er et spørgsmål, som jeg får sådan relativt tit. Og man kan jo sige, er der et svar på det her? Er det 0,3 gange, 0,3%? Er det 3%? Er det 30%? 33%? Er det 63%? Hvor mange gange skal man nævne et ord på en side? Den måde, som Googles algoritme fungerer på, er, at når den første gang ser et ord, jamen, så begynder den selvfølgelig at rank for ordet efterhånden, så man får det nævnt x antal gange på en side, så er vi ligesom nået toppen. Det vil sige, at den første gang en søgefrase bliver nævnt, vil selvfølgelig betyde mere end anden gang og tredje gang. Og så hvis man nævner det for meget, hvis søgeordstætheden bliver for voldsom, densiteten, hvis man kan sige det sådan, det bliver for voldsom af det her ord, jamen så vil det jo falde ned på den anden side. Og til sidst, så får du noget, de kalder keyword stuffiness, eller man har puttet simpelthen sin søgefrase eller sit søgeord ind alt for mange gange i sin sætning. Og hvornår er det så for mange gange? Så begynder det at blive lidt svært. Noget af det, som man kan prøve at lure på, det er ens konkurrenter, eller det søgeord, den søgefrase, man gerne vil blive fundet på. Tjek dem ud, der ligger i top 10, top 5. Hvor mange gange har de nævnt det i deres blogindlæg, på deres landingpage? Det ord, som du gerne vil søge på, eller gerne vil blive fundet på. Det er en måde at gøre det på. Nogle gange så er der lidt højere søgeordstæthed, end der er på andre ting, men en gyldne regel i det her, det er, at det skal være til at kunne læse højt. Hvis du sætter ned og begynder at læse det højt for dig selv, og du synes, det, nu bliver det her nævnt for mange gange, hvis nu det er kaffekop. Ja, her kan du få en helt fantastisk super kaffekop. Den her kaffekop, den nævner alt for mange gange, og de virker usammenhængende. Det kan man sige, det er din semantik, hedder det, semantik. Igen, sådan en underlig farve. Hvad betyder det så? Semantik er jo udtryk for sprogets sammensætning eller opbygning. Hvis du nævner det for mange gange, og det begynder at blive underligt, så er det nok, fordi du har nævnt det for mange gange i dit blogindlæg eller på din landingpage. Et andet godt tip, udover at læse det højt for sig selv, det er faktisk at få en anden person til lige at læse det igennem, og så bagefter komme med sin holdning til det, og så spørge ind til det. Er der noget, du faldt over i det her blogindlæg? Noget, du var lidt irriteret over, eller synes du, sproget det var flydende? Hvis sproget det var flydende og fint, jamen, så har du sikkert ramt det rigtigt. Hvis det er, at de siger, ja, men det her var nævnt lidt mange gange, jeg synes måske, det blev lidt overdrevet, så skal du prøve at fjerne nogle af de her søgeord, nogle af de her søgeord, der sat ind. Hvis det er kaffekop, så kan du lave henførende stedord som den, eller kopøn, eller noget andet, så man ligesom kan tale rundt om det, så det ikke bare bliver keyword stuffing, vi putter keyword i det hele tiden, det får du ikke rigtig noget af. Så søgeordstæthed er altså antallet af gange en given søgefrase eller ord dukker op på din side. Hvor mange gange skal den være der? Det skal være naturligt i sproget. Hvor mange gange har dine konkurrenter brugt det, dem der ligger relativt højt placeret på Google? Der kan man godt lige tage et lille kig, lige få et lille fingerpege om, hvordan det skal se ud, og så sæt dig ned og skriv det, når du har skrevet dit oplæg. Læs det igennem selv, endnu bedre for en anden til at læse det igennem, så er du rigtig godt på vej. Hvis du synes tippet her, det kunne bruges til noget, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at stikke videoen her et like, tryk på abonner, eller tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i en anden udsendelse. Har du et spørgsmål, så er du som altid velkommen til lige at droppe det hernede. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig, og vi ses i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!